spørgsmålet var vi. Men så skal vi jo have den der live gainer. Og en mana staff. Eller cross sword. Nå nej, det kan jeg jo ikke få. Godt det der skjold med 2 svær. Og han tabte den. Men Nej. og sats på ønsker. Ja. Ja, bare flyt den. Hvordan er det, jeg plejer? Ja, sådan. Ups. Okay. 2 skjolde den gang. Det over det. Nå, ikke... Det er lidt svært. Kosten giver ikke så meget til selv. Nej, og armoren bliver næsten bare ved med at stige, ikke? Ja. Nå, det var der. 2 koste. Nej, nu har vi jo det der hero sword lige om lidt. Så vi maner til kosten. Til gengæld. Ja, det er en væsentlig forbedring. Og det er lidt sjovere. Jeg plejer, hvis jeg kører kosten, så plejer jeg at købe alt det sand, jeg får tilbudt. Så kan man starte med en helt del blindet tidligt. Til den hammer. Ja, det gør det. Ja. Jeg plejer ikke at købe det sand der, fordi jeg har ikke broomen som broom med ret viden. Men det blind er stadig meget fedt, selvom du ikke har broomen. Så vil jeg hellere have 2 guld. Ja. Hvad skal vi, mand? Skal vi have et skjold, eller skal vi rulle? Jeg tror, jeg vil rulle. Jeg hellere have guldråden end skjoldet. Ja, den er ikke dum. I stedet for hvidløjet, så den får mere ud af det. Nej, det gør den måske der. Ja, perfekt. Yes. Det er optimalt. Tag den. Næste runde. Og så vil jeg også overveje at få en pick, så vi kan lave en lucky pick til kosten. Eller andre ting, guldråden. Nej, men så kommer den på guldråden bagefter, ikke? Kom nu. Nej! 2 HP, hvor er det ærgerligt, altså. Der var den fandme allerede, mand. Det var heldigt. Det skal jeg være den første til at indrømme. Ja. Det var heldigt. Reserver gembaggen. Nej, jeg gider ikke have de gems. Du skal en blå gem på den kost der, så dominerer den. Jeg gider ikke have dem. Det er blevet for dyrt, altså. Jeg har ikke vundet med dem i flere uger, altså. Ja. Altså, jeg betragter jeg også lidt som en piggy bank. Den giver 1 gratis guld per runde, ikke? Som du så kan vælge at lade være med at sælge. Hvad? Så tager det 6 runder og bare tjene ind. Ja, men altså, så er den også tjent ind, ikke? Men hvis du får nogle fede gems ud af det, så er det værd. Jeg har ikke vundet med den de sidste 10 gange. Så
Den er... Jeg har den næsten altid, og det plejer at gå meget godt. Men det kommer også an på resten af buildet. Jeg tager den nogle gange til late game. Men ikke så meget mere heller, altså. Jeg tog den også i late game førhen, men nu tager jeg den tidligere, så jeg kan nå at få nogle gems ud af det. Fordi så over tid så får jeg en masse små gemmer, så er lige pludselig sådan en dyr gem til salg, så sælger jeg nogle af de små. Og så har jeg stadig mit guld fra... Det er de store der Ja, men der er også nogle gange, jeg får lavet nogle rimelig store, ikke? Smukt. Ja, det blev sgu da godt egentlig med den mana-sten der. Vi får ikke så meget ud af vores svær, men... det er også kun i runde 6. Ja, det giver heller ikke en skid. Nej, det giver plus 2, ikke? Ja, det er heller ikke det store. Jo, også det 5 våben er det 10, ikke? Jo, men vi skal vel ikke have... Ja, det ved jeg ikke. Hvis du skal have en masse dagger, så begynder det at give mening, men... Bare til kosten, så er det ikke det store. Det er lige før, du skal have en kost mere. En kost mere at køre dobbelt. Nu har vi jo i hvert fald mana-stenen. Ja. Vi skal til at tænke, vi har 2 runder til vi får den der life gainer. Så vi skal have flere nature items. Det burde også kunne lade sig gøre. De der små billige der eventuelt. Ja, eller nogle store på tilbud. Men altså, ja, igen, det kan også være sådan noget sandsten. Ekorn. Hvad for noget? Ser du det? Hvad så hvad? Han tager med sine gems, selvom han har den store blå i mana. Ja, men det er jo ikke nok i sig selv. Det er jo ikke nok. Nej, men det der er ikke... Jeg ved ikke, hvad han har lavet der, men... Det er godt lavet. Det er bare ikke bedre. Så må jeg poste nogle af de mange screenshots. Fordi den kunne også have... Jeg skulle lige være helt sikker på, at vi vandt, inden jeg sagde for meget. Nå, nu får vi sgu... Ja, men bare køb det der blåbær der. Jamen, prøv nu at se alt det der er på tilbud, altså. Ja, den der rapier ville ikke være dum. Den ødelægger bare lidt. Hvad er det, hvis vi lige tænker os om? Vi kommer op lige om lidt. Efter den her runde, så får vi life-gaineren. Så starter vi med noget, der ligner 10 mana. Så begynder vi at få lock. Men det vil den rapier ødelægge. Ja, men til gengæld booster den hele tiden skaden, ikke? Den laver lock, og den tager lock, ikke? Det dur ikke. Til det her, så kommer den til at tage det. Og ved det, at den tager det, så har vi ikke 10 mana. Og når vi ikke har 10 mana, så laver blåbærne, så laver de ikke lock mere. Rapieren bruger der ikke... Og den bruger lock. Ja, den bruger ikke mana. Du mister ikke mana. Nej, mana-staven bruger manaen, ikke? Nå, ja. Så får vi ikke noget lock. Og det lock, vi får, det forsvinder som med rapieren. Jeg har lavet et build med den og mana-staven. Det kørte rigtig godt. Det har gjort flere gange, altså. Jeg tror, jeg havde et acorn eller 2. Jeg tror, jeg ville måske købe den, og så vente med at tage den i brug, til du har lidt mere lock. Eller mana. Vi starter med 10. Så laver de lock. Og så er de 10 væk, fordi det bruger mana-staven. Og så laver de ikke lock. Og han bruger vel ikke 10, hva'? Nej, det er lige meget. Den bruger 3, og så kommer vi under 10, og så laver de ikke lock mere. Så laver de mana. Ja, så kommer vi op på 10, og så laver vi lock igen. Nej, vi kommer ikke op på 10 igen. Gør vi ikke? Nej, så... Producerer vi ikke nok? Heller ikke med den mana-sten nummer 2? Jeg tror det ikke. Men måske med den. Men hvad er det så, der sker? Så kommer de op på 10 igen. Så begynder de at lave lock igen.
Jeg tror, du skal gøre det faktisk. Jeg skulle også gerne finde et par kløver mere, tænker jeg, og et acorn og noget, så... Der er lidt lok til de Ja. acorns der. Ja, men tror, køb i hvert fald manastenen og blåbæret, vil jeg sige. Jamen, jeg tror, du har ret. Man kan godt. Så skal vi egentlig bare finde ud af, om vi skal sælge sværdet. Ja, det kan da godt være i forhold til stamina. Men så skal du nok både have der og den anden. Jeg vil sætte, hvor hvidløget er, tror jeg. Nej. Jo. Det tror jeg meget godt. Altså, den her er... Nej, den er ikke hurtigere efter... Og så skal vi lige se, om vi ikke får et eller andet spændende nu her. Det står meget godt der. Ja. Faktisk. Ja. Det eneste, vi ikke har fået, og det er sgu lidt ærgerligt, det er de der små nature-ting. Det kan være, vi er nødt til at købe. Og speedbags vil også være rart til vores våben. Ja, vi får også en del penge. Så Ja. vi også købe den der subclass. Ej, hvad sker der med konstav? Det kommer også. Kom nu! Misset et eller andet. Ja, det er rapieren. Var det rapieren? Ja, den har jo været 60 i accuracy. Ja, den er ikke ret præcis. Men vi kom vel op på nok lok, til det blev bedre. Det bare lige ind, så kan vi altid lige Ja. Vi får bare ikke de der små nature items. Acorn vil jo godt have. Nej, jeg vil ikke. Senere. Jeg vil reservere den. Stenen får ikke rigtig noget gavn af. Nej, vi er nødt til at få et blåbær mere op. Flå bare bananen op i øverste højre hjørne, i stedet for... Ja, det er bare lige de der mana, om de så stadig... ja, okay. Nok, faktisk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så skal vi jo have den ned. Nej. Det er nok meget fint med 8 lige nu. Ja, så tidligt. Det vil jeg også mene. Jeg kom lige i tanke om, at vi kunne godt tage... Hvordan er det nu? Hvis vi kunne også lave den der jo. Ja, det kunne vi godt. Noget med, at det så måske er der, hvor rapieren driller. Men hvorfor skulle den drille? Nej, altså. Den bruger jo bare lidt mere mana. Eller en del mere mana. Men det gør jo ikke noget, at lokken... Tværtimod, så gør den her jo lok overflødig. Ja, det skal vi have. Det skal vi have. Men ja, det er også bare så vildt, det vi har nu, altså. Det kommer til at blæse ham her langt væk, altså. Ja, det vil jeg tro. Jeg er spændt på, om rapieren... Jeg er spændt på, om rapieren kan hamle op med magic staffen. Det er egentlig lidt interessant. Kan så slet ikke. Det kan den ikke. Fair nok.
Men den giver godt. Det kan også være, der kommer en patch i går, som ændrer det. Bummelum. Skal vi til at have den ned? Orker det næsten Ja. ikke til. Ja. Køb den lille bag der. Sådan der, så spiller vi kun én på. Ja, det er meget fint. Nej, til venstre. Og vi kunne godt få, Ja. få alle 10. Ja, Men på et eller andet. det er okay, gør jeg det. Så. Og smide bananen op i øverste højre, hvis du var. Smid bananen der i stedet. Er det ikke bedre? Den der? Nej, det er værre. Nej, det kan jeg. Men jeg har også drejet den. Ja. Så de der 5 Derfor. Ja. Uden at sige noget. Den der gulerod kunne du godt lige tvinge ind der. Ja, vi mangler... Nej, det kunne ikke. Du mangler en bag. Ja. Hvad fanden gør vi så? 1, 2, 3, 4, 5. Jamen, du skal nappe den der shield bag der. Hvis du skal fylde hullet ud. Eller sådan der. Ja, men... Så vi først bruge der. Og sådan der. Ja. Og så har vi masser af flot til det sidste her. Så skal vi bare have kigget på mana-stængene. Det er jo ikke katastrofalt. Nej, du kan jo overveje at flytte hvidløget ned. Og tasken ligger i. Hvis du bytter om på den taske hvidløget ligger i, og den taske guleroden ligger i. Vil det ikke kunne lade sig gøre? Ja, sådan der. Hvor vil du have den? Det er jeg lidt usikker på. Prøv lige at enten... Du har husket de der stjerner, ikke? Nej, ikke rigtigt. Nå, det gør ikke rigtig noget. Jeg vidste ikke helt, hvad du ville, nemlig. Nå, jeg vidste det heller ikke helt. Jeg kunne ikke visualisere det. Så prøvede vi det. Og gjorde vi så noget ved dem? Nej, det gjorde vi ikke. Nu er de der grøntsager begge to i speedbacken, så det gav det lidt. Ja, det gjorde det faktisk. Og 9 på den, ikke? Så det bliver... Ja. Det bliver vildt, altså. Det bliver vildt, når der er en kritstav. Også uden den kritstav, altså. Okay. Jeg tror faktisk, Mana-staffen er bedre end Critwood-staffen i det her build, men jeg er ikke sikker. Det er det, der er sådan lidt, fordi den er så vild. Det er meget poison, han giver. Ja, det er det godt. Kom nu, krit dog med den side. Fuck, ja. Det så ud, som om vi var lidt uheldige der. Lad os se. Men vi har også en del random faktor. Ja. Eller vi havde. Ja. Fordi det fjerner den. Det der 60 accuracy der, det kan jo bide sig selv i halen, altså. Så den bare miser helt vildt, ikke? Ja. Det gør den ikke noget. Og så skal vi have speed på den. Så tager den speedback ud i højre side og flytter ned. Men meget mere. Ja, men de er til at starte med. Det er 2 speedbacks. De skal ud i venstre side. Der var de sgu. Jeg tænkte, hvis de byttede plads. Men ja, lad os gøre det først. Ikke den.
Ja. Nu tror jeg desværre ikke, at... jeg tror desværre ikke, vi kommer til at få lok nok til guleroden. Det kan godt være. Vi har også alt for mange hvidløg til det godt. Ja. Sæt guleroden ned i bunden. Nej, ned i bunden. Hvorfor i bunden? Eller sæt hvidløget ned i bunden i forlængelse af rapien, og så drej bananen. Det nederste hvidløg nederst til højre. Det der. Der, ja. Og så drej det sådan der. Yes, så mistede vi en stjerne. Gjorde vi? Nå, fuck. De skal ikke sådan. Men det er grund til at snakke med gulerøden var, at den kunne faktisk komme hen til handskerne. Men jeg tror ikke på, at vi når op på 5 lok med den rapier, men det kan vi jo lige se. Ja, den laver jo også lok, så... Ja, den bruger mere, end den laver. Ja. Men det... Ja. Ja, det gør den jo. Og når Critwood sørger for, at den rammer, så vil den jo bruge, så den bruger endnu mere nu. Ja. Vi har ikke én kløver, skal lige siges. Jo, vi har en. Ja, okay. Fair nok, den starter man lidt med. Ja. Ja, så vi har fået lige præcis 0, altså. Det er nok også derfor, vi kun har 2 hjerter tilbage, altså. 2 rapiers med 2 par handsker på. Det klarer vi sgu alligevel. Det ser ellers stærkt ud. Ja, det gør det. Det ser rigtig stærkt ud. Også på den måde, de peger op på Blood Goobert. Det ser vildt blæret ud. Ja. Det fungerer ikke lige så godt i praksis. Nej, det er jo i hvert fald nemt nok at sidde og sige, når man lige har slået det, men det så stærkt ud. Ja, det synes jeg også. Skal jeg have et til par handsker lige der? Rapier mere? Nej, det skal vi så ikke have. Det var meget sjovt. Så misser de bare for vildt, altså. Synkron misning. Så skal jeg have acorn og få noget mere Nej, ikke for... crit ud af det. Ja, det er 5% til hver våben. Ja. Altså. Jeg vil have de handsker. Jeg vil ikke have dem, altså. Okay. Jeg synes, du er lige hurtig nok, fordi der er andre ting, der godt kunne have gjort godt. Prøv at se, hvad det kommer ned på, egentlig. 1,1, ikke? Fuck, mand. Den skal bare blive en my. Shit, mand. En speedbag mere. Vi skal også have mana nok til det. Jamen, det tror jeg bestemt, vi har, men det skal vi da lige kigge. Det er fint nok nu, men hvis den bliver meget hurtigere, så bruger den det også hurtigere. Ja, det er rigtigt. Indtil nu har vi... Ja, ikke masser. Det er okay. Hvorfor er han ikke lidt ydet modstand, den slykke? Eller til den back. Nå. Jeg har masser af plads. Ikke så meget længere. Svært kan det være at få de handsker. Tag den lille bag. Ja. Shield er okay. Og den er nem at placere. Ja, den er rar. Også bare tage fuglen i stedet for handskerne. Selv den der sten så rød. Ja, men den bruger vi. Men det kunne noget andet nok. Hvad siger du? Vi bruger den til den her, men det kunne noget andet nok klare, altså. Fuglen er også nature, så det skulle nok kunne lade sig gøre. Kan ikke ramme så mange ting, men... Nej, den kan ramme vores våben, så behøver den. Man skal bruge 10 guld igen, uden at få handskerne, altså. Jo, altså. Ja. Hvis man satte den her,
og ikke ramt så meget, så ville du få bonus fra handskerne. Ja, det er rigtigt. Det kan du godt. Men jeg vil måske hellere have nogle grøntsager med i spil. Og sådan, så fuglen den trigger den stjerne, der er øverst til venstre. Det kan det her blåbær gøre, hvis der er. Men det betyder bare mindre mana fra... Ja. Vi får mere mana, hvis fuglen trigger noget blåbær noget. Kan vi rykke det hele ned? Ja, det kan vi faktisk godt. Men det kan vi også. Ja, men ellers kan den sgu ikke være der. Det er ikke ret meget, den får. Og jeg vil sætte den en ned og til venstre. Der. Derned, eller? Ja, der. Jo, der. Får den begge våben med. Ja, og 4 stykker frugt. Ja, så skal vi lige have rykket lidt rundt på frugtene, men det skulle kunne lade sig gøre. Hey, Cryptwood Staff har vi også fået med der. Ja, den er nature. Jeg sgu ikke helt, om det kan svare sig, men lad os prøve at gøre det, og så se... Tror jeg godt kan lade sig gøre. Og så se... Der, så skal jeg jo have sådan et, ja, en af de der to. Der kan den ikke være. Der tager den to. Det gør den alle steder, ikke? Hvad hvis... Så får den ikke rapieren med. Hvis den kommer derop. Hvad hvis du sætter den der, hvor blåbæret er? Den fylder stadig 3, hvis den kommer. Hvad hvis du roterer bladet? Hvis du roterer bladet, så ja, og en gang mere, tror jeg måske. Det er kun dem i midten, der flytter sig. Men altså, den får også de 25, eller det er jo så, jo 25%. Ja, så gør det. Det er alligevel også meget fedt. Ja. Og så har vi så solgt stenen, vi brugte der. Men bliver handskerne federe af fuglen bare på dem egentlig? Nej, det er fuglen, der bliver federe af, at handskerne peger på den. Ja, selvfølgelig sådan, ja. Men vi har et lille problem her, men lad os se, om ikke vi kan løse det. Og også den der banan, der ligger over ved fuglen, du kan pille ved. Ja. Pille ved bananen, siger du? Ja. Se, så fjernede jeg en bag. Så blev der bare en stjerne fri dernede. Men vi har ikke noget, fordi vi var nødt til at sælge stenen. Men nu tror jeg heller ikke, vi tager, fordi at vi mangler en. Jeg tror jeg ikke. De der. Men det var derfor, jeg ville gerne have fuglen til at ligge et eller andet sted og være en nature-stjerne. Ja, men det er bare bag. Hvad hvis fuglen ligger ude i højre side og peger mod venstre? Kan den så ikke komme til at ramme begge våben? Og en masse andre ting? Det har jeg prøvet før. Så det skulle være her. Ja, det må da være bedre. Hvis den skal undgå stjernerne der. Det skal Ja. nej, den behøver så ikke at undgå stjernerne. Men... Godt rykke fuglen en ned, så er den på en stjerne. Mister vi gulderoen. Det har vi alt muligt andet. 3, 6, 10. Se, det var jo 10 gange bedre. Ja, vi får næsten alt vores skrammel med. Lige før vi skal flytte det der blåbær ned på en af de her tomme pladser. Nej, stjerne. Det der. Ja, okay. Nej, det får Nej. Ja. Men det er meget fint. Men vi kunne Det bliver nok ikke noget. Nej, den har rapieren der. Det er sgu ja. Der findes. Så mangler vi bare stadig de par handsker. Men nu fik vi den. Så vil jeg gætte på efter 3 sekunder, at den er under 1 sekund attack speed, ikke?
Som så betyder, at alt kritter altid. Hvad hvis du rykker staven en plads op og til højre? Hvorfor i alverden skulle vi gøre det? Fordi så ville du kunne lave så begge våben trigger begge mana-sten. Så kan jeg jo bare lægge handskerne ud i højre side. Og så vil jeg sætte den nederst i stedet for Rapion. Og Rapion op, og så sætter jeg handskerne til venstre. Eller til højre for. Der er et eller andet, der ikke, det går ikke op. Prøv at sætte den i stedet for Rapion. Og så sæt den i stedet for, ja, 2 op der, ja. Og så sætter jeg handskerne til højre for staven. Og så flytter du lige på... Nej, det behøver ikke engang. Du behøver ikke engang flytte på manestenen. Så rør manestenene begge våben. Hvor det er mærkeligt, den laver den gule, tykke stjerne ned på handskerne, ikke? Ja, det er jeg ikke helt lige sikker på. Det passer jo ikke. Nej, det tror jeg heller ikke. Det giver i hvert fald lidt mere mana, men hvor meget mere, ved jeg ikke. Jo, det synes jeg var en god idé, altså. Det løber op, det der. Det var i hvert fald ideen. Uden at have regnet det efter. Nej, men der skal ikke tage fejl af, at den bruger sindssygt meget, altså. Den bruger virkelig meget. Under et sekund jo, så det er jo 4 mana i sekundet. Så hvis vi pauser den der. Okay, hvad er der galt her? Det er fordi, der er røget en speedback fra den. Det er skidt. Men fuglen burde stadig få den med. Ja. Eller ned. Der trigger fuglen igen, ikke? Så Ja. så nu er han ved at være død. Ja. Den er alt for langsom. Den skal have flere handsker. Godt rykke rundt på, så det staven for 2 speedbacks, hvis det er. Den er stadig stort. Over hvad var det? Nå, Ja. sådan noget gym noget, han køber. Og så jeg snart poste nogle af de mange screenshots, jeg har taget, hvor jeg dominerer. Nå, det har jeg da også selv, altså. For helvede, mand. Det glemte vi. Ja, okay. Hvorfor var det den, vi ville have den øverst? Men du kan bare rykke den en tilbage, og så rykke manestenene med. Det var så, at handskerne kunne ligge og røre ved Critwood Star. Det kan de sagtens heroppe fra, om ikke andet, så hvis vi... Ja, nu kan du. Du havde ikke så meget backplads, så gør godt med før. Men vi skal lige se, om den... Nu synes jeg lige, vi skal have det færdigt først, men vi skal lige se, om den kan komme i en fanny pack mere. Ja, det kan den sagtens. Når nu de handsker ikke er der, altså. Skal vi fugle? Fugle igen? Ja. Det er meget nok, vi siger. Det er også en god bonus. Ja. Hvis den skal i 2 speedback, så skal vi jo rykke den en tilbage. Ja, så skal jeg rykke den en til venstre. Ja. Så den speedbacken af skal roteres, og så skal jeg jo have klemt en ind. Ja. Ja. Og de der sten skal med mod venstre. Ja, det er så lidt skidt. De stod altså ret godt, men det må vi lige se. Og så skal vi være... Den kan bare ligge der også. Ja, du behøver ikke engang at forlænge. Den kan godt ligge der. Ja. Og så skal du tage den der hvidløget ligger i og flytte med over. Ja, ellers er det næsten synd for den. Og så rammer den ene rammer stadig blåbæret. Den rammer der, rammer der, rammer der, kommer der, så må vi noget til der. Skal jo have handskerne der på den.
Så længe vi kun har det ene par. Ja. Vi snakker om det igen, når vi får et til. Og jeg har en bag med, jo. Ja, det er ikke nok. Fuglen kommer til at... Men du har også en, den der ener bag, shield bag, der ikke rigtig bliver brugt til noget. Ja. Men kan vi få noget ned der? Er der noget frugt, der ikke... Nej, det er der ikke. Jo, så skulle det være... Du kan godt flytte manestenene mod venstre, og så... Nej, så mister de endnu mere. Det var for at give det... der er hvad hedder det? Der er en stjerne på en af manestenene, hvor der burde være noget nature i stedet. Nej. Jo. Så der kunne du flytte, så hvis du flytter, kløveren derned, og flytter blåbæret hen på kløverens plads. Nej, den der manesten, den skal bare ned imellem de to våben, ikke? Ja. De kører ikke, de kører ikke så hurtigt. Våben kører hurtigt, vores grøntsager er slow, ikke? Før havde de begge to våben, og så havde de det hurtigste af alle frugterne, ikke? Ja, okay. Men det er også lidt fordi, hvis vi mister vi en stjerne, så er det trods alt kun 2 mana fra start af, og en region. Ja. Ja. Hvis den laver... Fordi nu ved man jo ikke engang, hvordan fanden det var for. Nå. Det var nok sådan der. Ja. Og sådan der, og så sagde jeg, at vi mangler noget hernede. Til den der. Og den der. Vi mangler faktisk et stykke food her, der fylder 2. Kan vi ikke tage... Nej, det kan vi ikke. Nej, det må vente til vi får noget andet. Man kunne godt... Du reroller eller andet nature til 1, så... til 2. Han skal gå ind og lave det. Skal jo næsten tage den med også, så de er rigtig hurtige. Ja, så kan vi bare ikke få blåbæret også. Jo, det kan vi lige præcis. Jamen, så er det fint. 15, nej, det kan vi sgu ikke. Det kan vi altid kigge. Ja, vi får jo turen efter. Jeg tror, det går, men det kan godt være nu, når vi fik handskerne, og ikke har mana nok. Han dør. Masser af mana. Stunnede han også, eller hvad gjorde han? Ja, det gjorde han. Jeg kiggede kun på os selv, altså, så livestream og 4 han laver det med daggers, som jeg godt kan lide. Nå ja, det der dobbelt attack, ja, når de stopper. Eller når du stunner. Ja. Det er rigtigt. Ja, det er 4 våben, der laver dobbelt attacks. Det var ikke så meget det, jeg tænkte. Det var mere det der med den der curse dagger peger på en masse normale daggers, eller modificerede daggers. Det der giver altså meget godt. Det giver godt. Det er det der on stun triggers ekstra attack. Ja, det giver oveni selvfølgelig, men bare det, at alle de her daggers der, de får bonus fra den, ikke? Fra curse dagger. Det er rigtig godt. 10. Det er 30%, ikke? Lige præcis. En streg i regning. Kan ikke vinde dem alle sammen. Vi har tabt dem alle sammen, næsten. Så. Men vi er ikke ude endnu. Er den så hurtig, altså? Han har det samme. Der er godt nok mange blåbær. For mange blåbær. Jamen, vi tager bare den win, og så rykker vi ind i Diamond. Ja. Ja, du har ikke liv nok til at satse. Nej,
også meget sjovt. Mm. Diamond 6.